Her kører en af verdens mest moderne biler til transport af museumskunst. Udrustet med blandt andet kurersæde, specialbygget værdiskab, komplet klimastyring og GPS-positionering og alarmsystem. Men for at transportere kunstværker på en sikker måde, kræver det mere end blot specialudviklet materiel. Derfor har vi udviklet en unik værdikæde, som beskytter vores kunders kunstleverancer fra start til slut. Vi kalder det Fine Art Logistics. Fine Art Logistics er resultatet af et nært samarbejde med vores kunder i kunst-, galleri- og museumsbranchen, som startede for 50 år siden. Gennem vores nordiske virksomhed kan vi projektstyre både store og små opgaver i hele Norden. Sammen finder vi ud af, hvilke dele af vores udbud af tjenester du har behov for, og skræddersyr en sikker og effektiv løsning. Vi hjælper med alt du ønsker, fra planlægning af transport, kurerservice, lager, konstruktion af transportkasser og håndtering, til forsikringer, tilladelser og eventuelle eksportdokumenter. Vores lager for kunstværker er særligt konstrueret, hvad angår klima, miljø og sikkerhed. For at alle værker, uanset form og størrelse, skal kunne transporteres sikkert, fremstiller vi produktspecifik emballage i vores eget værksted. Vores veluddannede personale garanterer for kvaliteten. Vi tilbyder også inspektion udført af en konservator. Planlægning af selve transporten sker med sikkerheden i fokus, uanset om det gælder vejtransport, fly eller skib. Ruten planlægges med præcision og med sikkerheden som højeste prioritet. På destinationen, der ofte er et galleri, en kunsthal eller et museum, ophænger og installerer vi al slags kunst og andre genstande ud fra dine behov. Fine Art Logistics. Brought to you by...